Hvad sagde Fritz? Fritz, han sagde, at det er sådan, at det køkken nok kommer til at vente en lille smule. Efter nyheden om, at Danmark alligevel skal med til EM i Sverige, der starter allerede om 10 dage, vil Richard Møller Nielsen senere i dag offentliggøre navnene på de 20 spillere, som skal stille i træningslejr i Vedbæk allerede i morgen. Nette! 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 DBU har netop offentliggjort EM-truppen. Den består af Peter Schmeichel, Manchester United. Hvordan vil I så vurdere det danske landsholds chancer ved EM? Mikroskopiske. Vi rejser til Sverige med et hold, hvor mange allerede var taget på ferie. Og derudover så har landsholdet slet ikke den slagkraft, som 80'er-holdet havde. Nej, og Michael Laudrup har jo i dag udtalt, at han stadig ikke står til rådighed for landsholdet. Det var jo også noget, vi alle sammen havde håbet på. Ja, der kommer til at mangle personligheder. Der kommer til at mangle folk, som kan vinde kampe. Folk, som kan overraske.